Nej. Det, jeg synes, der kunne være lidt sjovt, når vi 4 kunstnere ligesom sidder sammen, det er, hvad er hovedessensen af at skabe kunst? Altså, hvad er det, der driver? Jeg påstår, det er vigtigt at lave kunst. At det er hvad? At det er vigtigt at lave kunst. Og hvis jeg retter min påstand, hvorfor er det så, det er vigtigt? Gitte, hvad synes du? Jamen, jeg har det jo sådan, at jeg kan ikke lade være. Ja. Det er svært. Altså, jeg kan godt holde pauser. Lange pauser også, ikke? Men når det så kommer, så kan jeg ikke lade være. Så skal det ud. Ja, så skal jeg i gang igen. Så jeg tænker jo meget i farver. Ja. Altså, det er det første, jeg tænker på. Og sådan streger og linjer og sådan noget. Det inspirerer mig meget. Så hvis jeg ser en farve, eller så kan jeg huske den ind i hovedet. Og så er der gang i den. Ja. Og så du sagde før, at du ikke normalt lavede værker i 50x50. Ja. Hvad for en størrelse gør du normalt i? Altså normalt er det 100x90 nu, for det kan være i min bil. Men ellers så hellere gerne lidt større også. Ja. Før var det 100x120 og 150 også. Men man må jo begrænse sig, så man kan komme rundt. Ja, så man kan det mere. Ja, lige præcis. Ja. Så. Men det er sjovt at prøve at male de små. Jeg maler også helt bitte små, det kan jeg godt lide, 10x10. Okay, ja, det var meget smart. Det kan jeg godt lide, det kan jeg godt lide. Ja. Der laver jeg også sådan mere landskabsabstrakt på dem og sådan. Det gør jeg. Ja. Så det synes jeg er sjovt. Ja. 10x10. Laver du så sådan, så de ligger i serier som tryptokoner, eller du kan sætte dem sammen i collager, eller? Nej, det er bare sådan, nogle passer sammen, nogle gør ikke så meget. Altså sådan, det er forskelligt. Jeg maler også sådan lidt fugle efter en bog, eller sådan noget. Hvis jeg er gået helt i stå, så maler jeg fugle. Ja. Så det er sådan lidt forskelligt. Så dem, du har her, ikke? De er jo abstrakte, ikke, tænker jeg? Ja. Men du laver også naturalistisk, du siger, du maler efter fugle. Altså, så gør du begge dele? Jamen, det er eller? kun, hvis jeg er gået i stå, og det er kun de små. Okay. Så det er bare for at komme i gang igen. Ja. Og så lige pludselig løber det af sig selv? det gør det. Det gør det. At når du maler fugle, er det så også i nogenlunde sådan farvesegment, altså sådan de der jordfarver? Når du gør det også? Sådan, det er sådan efter, hvad farver de har i bogen. Ja. Så det er sådan lidt forskelligt. Så du maler dem efter et billede? Ja, du går ikke efter en fuglebog. Ja. Det gør jeg. Ja. Det gør jeg. Sidder de så på en gren eller? Nogle gange. Det er mere, hvis de er sådan lidt mere abstrakt i det, så kan de godt finde på at få en gren at sidde på. Men ellers så er det der bare. Ja. Hvorfor er det vigtigt for dig, Amalie? Konkluderer jeg lige? Du må sige, hvis det er forkert. Jamen, jeg kan heller ikke lade være. Altså, jeg føler lidt sådan en ro, når jeg maler. Jeg mediterer ikke, eller jeg bruger bare meget naturen. Ja. Og så det er lidt det, jeg trækker ind, når jeg sidder og maler. Så er det som om jeg har været til en terapitime. Altså, det gør jeg ikke, men jeg kan forsvinde helt ind i det der med, nu maler jeg jo meget skyer og sådan noget, og vand, og jeg elsker det bare. Jeg kan helt forsvinde ind i det. Ja. Og så er det også noget med, nu har jeg jo malet i et godt stykke tid, sådan lidt mere seriøst, i 3-4 år nu. Og jeg kan bare mærke, at jeg også har sådan et behov for at have et eller andet blivende, et eller andet at give videre, eller hvad kan man sige. Også blandt andet til mine børn og sådan noget, så de har noget fra mig. Det tror jeg. Ja. Spændende. Ja. Det kan jeg godt se i de der himmelbilleder, du laver, ikke? Ja. For når man kigger på dem, får man også lyst til at forsvinde helt ind i dem. Nå, det er jeg glad for, du synes. Altså for eksempel på Art Hillerød, der havde du en med, der var sådan nogle... det var lige før, det næsten kunne være surblåt hav. Så det var fra det blålige til det grønlige. Og skyerne, det blev meget meditativt, spirituelt. Men som om man har lyst til at gå til himmels, altså leve en liv. Og svæve på en lyserød sky med det, på en eller anden måde. Ikke? Altså, præcis. Det er det, naturbilleder kan, ikke? Altså det der, den fede energi, den der, på en eller anden måde en healende energi, ikke? Ja. Bliver du aldrig frustreret, sådan, når man maler? Det kan jeg godt blive. Nej, det synes jeg ikke. Ja, det kan jeg godt. Du kan jo ikke lave en himmel forkert. Det er lidt sådan, jeg ser på det. Fordi det skifter jo hele tiden. Så du kan ikke gøre det forkert. Nej. Og det bedste, det kommer, når jeg ikke tænker for meget. Nogle gange kan jeg ikke huske det. Jeg kan slet ikke huske bagefter, gud, hvordan gjorde jeg egentlig det? Ja.
Og det er det fede. Ja. Så bliver de bedst. Mm. Ja. Ja. Det er lidt intuitivt Ja, Mm. og egofrit. fuldstændig. Ja. Bare mig. Ja, Ja. fedt. Hvad med dig, Karen? Har du også sådan en vigtighedsfølelse, at det Ja. betyder meget? Ja, jeg vil sige, at nu har jeg kun malet 1,5 år. Så men jeg kan sige, at indtil nu har det været sådan, at jeg bliver grebet af en historie, og for mig skal det altid være en historie, jeg maler. Jeg maler sådan realistisk, eller jeg vil kalde det ikke naturalistisk, men realistisk, fordi det er noget, der handler om noget. Det er en historie. Og det kan fx være, hvis jeg ser noget, jeg læser en nyheder, hvor der er et foto af nogen, altså, som laver ballade og kaster med romerlys og hvad ved jeg på et stadion, eller laver ballade i gaderne, så kan der nogle gange opstå sådan nærmest nogle magiske farver, som jeg så falder for. Og samtidig så er det også for at udtrykke den irritation, jeg får over, at folk ikke kan lade være med at skabe sig og lave ballade, når vi kunne alle sammen bare have det så stille og roligt altså. Men det kunne være alle andre ting, der også, hvis der er, altså det er meget emnebaseret eller historiebaseret, det jeg beskæftiger mig med. Og så skal det bare laves, altså. Men jeg kan meget godt lide også at inddrage historie. Jeg elsker at læse om oldtiden og hvordan man levede dengang. Så jeg har også lavet en del, hvor jeg sammenstiller nutid og fortid. For eksempel en kvinde, der har været ude og nedlægge en hare, som så ligger ved siden af hende, og så kigger hun ud over horisonten og ser et istidslandskab måske, og så ved siden af, så kan man se, der sidder en moderne kvinde og bestiller noget kød på computeren. Så det er den der historiefortælling, jeg godt kan lide. Ja, den er jo også vigtig. Med historien, ja.